beautiful dag her på det nordlige Cebu. Vi skal desværre bare bruge dagen på transport i dag. Eller i hvert fald meget af dagen. Vi må se, hvor lang tid det tager de forskellige ting. Det kommer lidt an på ventetiderne og sådan ting. Men altså bare helt skyfrit i dag over mig. Fantastisk vejr. Forhåbentlig kan det holde der den næste måned. Det kunne virkelig være dejligt. Men vi skal til Bohol i dag, bliver det nok. Vi har faktisk snakket meget frem og tilbage om, hvad præcis det skal være, fordi vi ved det faktisk ikke. Men jeg tror, det bliver Bohol, fordi det er en rigtig fed ø og et godt udgangspunkt til de ting, som vi gerne vil senere hen. Så mega nice. Det bliver rigtig, rigtig godt. Jeg skal lige kigge. You checker? Yeah. Okay. Thank you. So that's it? Yeah. Okay, thank you. Så kom vi altså op på båden her. Og vi venter lige på, at det bliver fyldt op, så jeg tænker, at jeg lige hurtigt kunne fortælle jer omkring Malapascua Island der. Det er altså en helt fantastisk ø, og hvis man har brug for noget strand og noget blåt vand og noget sol og noget forskelligt, så er det her altså bare stedet. Normalt der tager man hertil, hvis man skal se de her treasure yachts her, så det kan jeg også klart anbefale, hvis man er glad for at dykke og så se dem. Men også bare hvis man har strand og sol og vand, der er det altså også en fantastisk ø bare for det. Men mega nice sted, og jeg kan klart anbefale at tage herude. Det ligger ikke så langt fra Cebu City, så det er rimelig nemt tilgængeligt fra Cebu City, hvilket også er en stor bonus. Jeg fandt altså en minivan, der kører sådan til Cebu City. Eller kun til 100 pesos mere, så går det altså lidt hurtigere, plus at det er skønt at sidde i minivan. Kommer afsted med det samme og sådan noget, så forhåbentlig så kan vi nok komme til Bohol i dag. Håber. Hele bussen må da lige vente, når vores chauffør skal ud og pisse. Sådan er det der. Jeg elsker altså virkelig at køre rundt i bus her på Filippinerne. Det er bare sådan nogle gange, så er det bare sådan, se, der er en bøffel. Eller er det. Man ser bare de mest surrealistiske ting nogle gange, hvor man lige sådan skal ned sig selv i øjnene for at se, om det virkelig passer, det man så der. Trafikken er altså desværre gået meget i større den sidste halve time. Der er altså nogle gule busser her, der er en gratis wifi på. Og så når vi holder i kø her, så kan vi lige fange noget af det gratis wifi, lige få opdateret en side. Det er faktisk meget smart. Nu er ham den en lettere overvægtige filippinske mand, der pludselig sad inde på mit skød. Det lugter altså dumt. Men godt ord igen, vi er kommet til Cebu igen her, og skal lige have fundet en taxa, så skal vi ned til havnen. Forhåbentlig kan vi komme til Bohol i dag. Det er blev godt nok lidt senere, end vi havde håbet på, men ikke så meget senere. Jeg håber stadig, at vi kan komme dertil. Jeg aner ikke, hvornår færgerne de sejler. Det kan være den sidste færge sejlede klokken 11 i formiddags til. Det er vist vores log i dag. Vores færge tager afsted klokken 15.40, står der her. Nej, undskyld, 5.40. Så skal vi med Ocean Jet. Det er fuldstændig ligesom hvis man var på et fly og skulle tjekke ind på et fly. Det er simpelthen check in, og så skal man igennem security og alt muligt herovre. Jeg synes simpelthen, at det var for sjovt, at der var en familie, der havde høner med i sådan et net, hvor det så var klippet sammen om tom, så kunne man bare se, at der stak fjer op fra den taske, eller fra det net der. Og så dengang de skulle ind til security, så vælger de at putte hønerne ind igennem scanneren. Så de høner, der lige har været ind igennem security her, ind igennem scanneren. Man er jo bare generelt meget glad for sin høns. De skal med alle steder. De kommer med alle steder hen. Man er glad for høns. Det er fedt nok. Jeg synes bare, det er grineren. Jeg synes, det er fedt. Man tager altid hønsen med på tur, når man skal afsted. Do you have any ideas where we are going? The Villaran Ocean Jet is gate 8. Gate 8? Yeah. Okay, great. Thank you. Spændende, der skal være to mennesker inde i tricyclen her, der skal køres ud til Alona Beach. Yeah. In Alona, there's so many a nice beach. Velkommen til Alona Beach. Vi fik tjekket ind på et sted, og så er vi lige gået i byen for lige at finde noget at spise og drikke en lille øl. Og tilfældigvis så er jeg lige min computer med, og så tænker jeg lige prøve wifi. Der er ultimativt fiber wifi her. Går sindssygt hurtigt.
Det er virkelig længe siden, vi har haft så god en oplevelse, Bil. Men må jeg sige, det er lidt sjovt, når man kommer fra Malapascua, som er en meget lidt civiliseret ø, og så kommer herude, hvor det faktisk er meget et turistmække herude. Men det virker rigtig hyggeligt herude, selvom der er mange turister. Og lige nu faktisk, der er vi bare ned til stranden for at kigge, hvordan den ser ud. Det er lidt svært i mørke, men må ikke vi kan få den også et overblik over, hvordan nogenlunde er. Og udmærket stranden er nok svært for jer at se i dag, men jeg lover jer at vise jer den i morgen. Det ser altså faktisk rigtig hyggeligt ud her på Alona Beach. Det minder måske faktisk lidt om Chao-Ing-stranden på Koh Samui i sin gode periode. Alona Beach her, den er måske bare mere koncentreret om ikke et så stort stykke, hvorimod at Chao-Ing Beach, den er jo rigtig lang, og Alona Beach, den er meget lille og koncentreret, så det vil sige, at der er rigtig mange diskoteker og rigtig mange restauranter på meget kort plads, så det er faktisk rigtig hyggeligt nede på stranden. Og stranden ser også rigtig fed ud. Det er selvfølgelig svært at bedømme, når der er mørkt og sådan noget, så vi skal lige kigge efter i morgen og se, hvordan den rigtig ser ud. Men vi er her på Bohol, og det er et mega fedt sted, tror jeg. Vi ses i morgen.